Hej Cecilie. Hej. Og du har lige været inde med Leonora og ride de første afdelinger af Young Rider-klasserne til Eco Cup. Jeg vil gerne spørge dig om, hvordan du har forberedt dig sammen med Leonora i ugerne herop til. Ja, altså Leonora kan egentlig alle sine øvelser, så det er ikke fordi vi har trænet en hel masse, udover jeg selvfølgelig har holdt hende i form. Men det har meget været lidt let træning og nogle ture i skoven. Og så er det egentlig først her de sidste par uger, at vi er begyndt at finde stævneformen frem igen. Ja, og du har været her på Blue Horse og også reddet andre heste i løbet af de sidste par måneder. Har det givet dig noget til din tur i dag? Ja, helt sikkert. Altså det med at få lov til at ride en masse forskellige heste, så skal man også lære at tilpasse sig til de forskellige. Så det har helt sikkert også været med til at udvikle mere på mig, som gør, at jeg kan gøre det endnu bedre på den her. Ja. Hvordan var din fornemmelse i dit ridt i dag? Hun var klar. Men hun var bare glad for at være til stævne igen. Nu har der ikke været så mange stævner i år, så den er frisk, og den er klar på opgaven. Dejligt. Så er det heller ikke altid sådan lige nemt at ride på hjemmebane. Nej. Og så er der jo noget med, at det er Leonora og dit sidste stævne sammen. Ja. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Hvad skal der ske nu? Hvad skal du, og hvad skal Leonora? Jamen, altså, jeg skal blive her og arbejde og ride nogle flere heste. Og så Leonora, hun skal med hjem i morgen med op til Frederikshavn, hvor hun skal have lidt pause, inden min lille søster skal prøve at overtage hende. Ja, mange tak, fordi du vil snakke med os, og held og lykke med klasserne i morgen. Tak.